Ja, hvad så YouTube? Og der er lidt startlag, men vi laver ligesom vores første video her. Ja, det gør vi. Den her kanal, den går blandt andet ud på gaming, og vi siger sådan lidt mere til GFX, så I gerne vil lære mere om det. Og så har vi også en GFX kanal. Ja, den kommer lige her. Lige nu vil den være på skærmen, ikke også, Oliver? Jo, det skal jeg nok redigere ind. Ja. Og vi hedder Crytek Gaming, fordi det er en blanding af Crysis og Kakashi, så... Ja. Yeah. Hvorfor hedder vi ikke bare Crytyu? Ej, det lyder dårligt. Crytyu. Eller Crykes, fordi at jeg hedder Dukes. Ej. Ja, men nu skal vi ikke lave nye kanaler om igen. Nej, det skal vi ikke. Du var der ikke. Jeg elsker bare det der... Jeg elsker bare nogle gange, når man laver trickshot i private, at nogle gange, så selvom du laver noget helt random trickshot, så selvom du overhovedet ikke har set en, så kan du bare ramme ham wallbang eller sådan noget. Det er mega fedt. Ja. Yeah. Ej, nu hoppede jeg engang ned. Men ja, måske hvis det lægger en lille smule, men det er... Jeg ved ikke om det er lækker for dig, Oliver, men... Nej, det ved jeg faktisk heller ikke, jeg er i tvivl. Men ja, der vil komme spil som Hitman Absolution, og der vil komme Scribblenauts. Nauts hedder det, tror jeg nok. Jeg kan ikke huske det. Og jeg laver måske noget Black Ops 2 fra Xbox. Ja. Så kan jeg lave noget commentary. For... Det er godt det der. Jeg laver ikke engang et ordentligt quickscope. Så rammer jeg dig sådan, du hitmarker, så skal jeg lige til at gå hen for nakke dig igen, så hopper du ned. Men der vil komme alt muligt random. Jeg ved ikke helt med Minecraft, og hvor meget vi kommer til at optage det. Nej. For jeg spiller ikke rigtig Minecraft mere. Gør du ikke? Nej, men jeg tænkte så mere, at jeg måske kunne lave noget singleplayer Feed the Beast, hvis det var Minecraft, eller på server, hvis du gør. Nå ja. Vi kunne også lave sådan en server let's play på et eller andet tidspunkt. Det minder om dengang vi mødtes, ikke også? Det var så lavede vi sådan, hej, der fik jeg serverlag lige pludselig. Så, altså, det var sådan en teleport-lag med, at jeg ligesom bare røg fremad. Nå ja. Og der hoppede du ned og døde. Kunne du huske det der underlige vlog, vi engang lavede med de der Minecraft-mænd? Nå ja, det var seriøst plat. Det snakker vi ikke om, ja. Nå, det var så godt, for så åbnede vi nemlig begge to. Så åbnede jeg munden, så... Jeg lavede om på vores skin, som vi havde. Jeg havde et skin med åben mund og et med lukket. Og så klippede jeg det ligesom sammen, hvor vi stod der med begge skin. Og så klippede jeg det sammen til, at vi åbnede og lukkede munden. Og så sad vi og snakkede sådan. Og det var mega plat. Næste gang, så laver vi en ordentlig vlog. Hvis nu vi holder LAN, så en LAN-vlog. Ja. Fordi dengang, så måtte jeg ikke vise mit ansigt på YouTube. Men det må jeg godt lide. Ja, for nu er du over 13. Det måtte jeg allerede, hvor jeg var 12. Min lillebror, han bliver kun 10 i år, og han må jo. Okay. Og ja, det er som siger, nej, han er ikke gammel nok til YouTube. Ja. Det er vi da ligeglade med, altså. Hvis du kan lave ordentlig video, så er man da ligeglad. Og om han ikke er gammel nok, hvis han kan tage det seriøst, så mange i hans alder ikke kan, men han kan, så fordi at han kan tage det seriøst, så må man vel stadigvæk godt bare lade ham lave videoer. Ja. Altså. Især var der sådan en, hej, det er mig, der er Ole, og jeg vil gerne have YouTube-partner. Ja, og det er kun derfor, jeg laver YouTube. Ja, det er kun derfor, og kan I ikke alle sammen like, for jeg er en like-hunter, jeg vil gerne have masser af subs, for det er det eneste, jeg tænker på. Spørg Kasper for the win, nej. Ej, men ja, jeg vil råde jer til ikke at se Spørg Kaspers 40.000 sub special, fordi Kasper... Det blev helt markedet. Et skud, nå. Men ja, og den intro, der er i starten, den er lavet af mig, så ja. Så I går bare ind og supper ham. Som faktisk er den her kanal. Fail. Jeg har også en anden, der hedder Crisis, det var... Så hopper du ud lige der, hvor jeg vil dræbe dig.
Men var det egentlig ikke bare det? Nej. Jeg vil vinde, inden vi stopper den. Du er kun 4 kills foran mig. Du har kun... Ja, okay. Jeg står bare og no-scoper dig. Thor? Mhm. Hvad lavede du? Sidder og spiser kiks. Jamen skal... Ej. Skal vi så ikke også til LAN lave en eller anden video? Jo, men vi ses i hvert fald på YouTube. Nej, jeg vil gerne. Jamen, vi laver alt. Vi skal nok lave en let's play med det her. Okay, det her det er jo ikke... Er det her ikke let's play? Boom!